Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg har lige sagt farvel til Futte, vi skal ikke se hinanden i sådan 1½-2 uger, så det har været sådan lidt. Jeg står og skal til at pakke min kuffert, fordi jeg skal sydpå med min bedste veninde i morgen. Så jeg skal lige hjem til Fyn i dag, og så er der til i morgen, hvor vi så tager afsted til Bulgarien. Så jeg er ved at finde ud af, hvad jeg skal pakke til 1½ uge. En uge sydpå, og så skal jeg være på Fyn i nogle dage også, for lige at være sammen med min familie og sådan, når nu jeg har ferie. Det er ubeskriveligt dejligt at have ferie. Nu er der en, der larmer hele tiden. Jeg skal bare lige have pakket. Jeg er typen, jeg pakker altid alt for meget. Er der nogen, der kender det? Sådan, jeg har altid alt for meget med. Men sådan, nu er det også fordi, jeg skal have en sovepose med til min brødre, som skal på Roskilde, og så skal jeg åbenbart være pakket. Men ja, nu får jeg lige pakket min kuffert og gjort mig klar, så jeg kan komme afsted mod Fyn. I kender godt de der typer, der sådan pakker mega flot og lækker, så der bare er plads til en hel masse, ikke? Sådan er jeg overhovedet ikke. Jeg smider det hele ned i. Jeg håber på det bedste. Kom så. Ja tak. Sådan. Venner, så er det nu, at jeg drager mod Fyn og tilbringer natten hjemme hos min mutti, så jeg kan køre med min veninde Christina, eller jeg tror faktisk, det er vores fælles ven Aaron, der har været så sød og tilbød os at køre os helt til lufthavnen i Jylland. Så ja, nu sker det. Jeg husker det, som var det i går, at vi bestilte rejsen, og det var bare så uvirkeligt langt væk, og nu er det i morgen, vi tager afsted. Det er crazy. Men ja. Nu skal jeg til Nørreport station og så tage et regionaltog derfra til Fyn, og jeg har ikke fået noget at spise endnu, så det kunne være, at jeg også lige skulle afsted faktisk nu, og så lige nå at finde lidt morgenmad. Fødselsdagsbarn. Hvor gammel er han? Bliver der i morgen 6 år. Ej, skat! Jeg er kommet hjem til Fyn. Til min lille mutti, og min hund har fødselsdag. Hvor er det skidt? Skal I med på bloggen? Skal I med på bloggen? Og jeg har faktisk sådan en lille fødselsdagsskærm med til ham. Nej! Bjerkes fødselsdag. Hurra! Hurra! Og det ligger på første stage, skat! Nej, også sit. Dygtig. Tidlig. Nej. Ej, det var faktisk dygtig, skat. To ryk, en aflevering. Danskerne går amok. I får tæsk. Da, da, da. For tæsk. Skal vi skynde os? Al den trafik i Gud, vi skal lige ned i brosen. Jamen det er helt vildt. Fordi jeg skal have noget sodavand. Hvad skal du have, mor? Jeg skal hente en pakke. Hun skal hente en pakke. Ja, bror. Nej, nej, nej. Har det ikke den der med, ja lige præcis. Det er som om, du bare kender mig. Mig og mine behov. Kun to. Sjældent har man set så mange mennesker i brosen. Hva? Det er vildt. Nu har vi været nede og proviantere med sodavand, og Mutti har fået sin sko. Jeg har fået en sms. Jeg har kun fået sådan det der vandmelon, jeg så, jeg spiste i toget, og så den der raw grød, jeg købte. Og så lige et stykke chokolade har jeg altså også fået. Så nu tænker jeg, at jeg vil lave noget frokost, så der var en af mine følgere, der skrev til mig i dag, hun havde lavet en greenie. Og det gav bare mig lyst til greenie. Så det tænker jeg, at jeg laver. Og det ser alt det.
Nej, har du fået flere? Nej. Lige at prøve at få styr på, hvad jeg egentlig har pakket, fordi I så selv, jeg bare smed ting ned i. Ja. Overblik. Og underblik. Hvor er det underbukserne til? Den har jeg spist. Vi er lige babu på vej til Svendborg, fordi man åbenbart skal have et eller andet, der hedder en pillepas. Måske. Måske, hvis man tager receptpligtig medicin. Såsom p-piller. Jeg skulle ikke bruge pillepas, men altså, nu kan vi da gå op og købe noget plaster, fordi Mutti, hun er så god, hun lige husker sådan nogle lifehack ting. Nej, det er måske også shampoo. Måske har jeg også shampoo. Så kunne vi spare turen i Netto, og så kunne jeg få en energidrik. Yay. Du har fået en i dag. Jo, jo, men minimum en liter om dagen. Det holder lægen væk. Åh, for helvede. Jeg fik nældet en alligevel, jeg gjorde, venner. Nu vil jeg drikke den, og så ses vi i fitness, ikke? God træning, mor. Tak, vi på dig. Skål. Skål. Jeg har fået trænet, og jeg beklager lidt de sådan lidt trælse vinkler, når jeg er inde og træne alene, men det er rigtig svært at få filmet ordentligt, også fordi, at hvis der nu er nogen, der ikke vil filme, så sådan, det skal man også respektere det. Men er jeg på vej op til noget, der hedder Det Grønne Køkken, måske nogle af jer kender det, det ligger vist over hele landet, men det er basically sådan et sted, hvor man sådan kan blande en masse mad, så der er sådan masse forskellige fødevarer at vælge imellem, fordi min mor og jeg skal have det til aftensmad, så vi har aftalt at mødes derop, fordi sådan, vi når det lige knap og nap, inden vi lukker. Vi lukker om en halv time. Nå, venner, klokken er ved at være sådan 10:30 eller sådan noget, og jeg har fået redigeret den her video.
færdig, så nu mangler jeg sådan set bare at slutte den af. Så det vil jeg gøre nu. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, at I er nede med den her idé om daily vlogging. Hvis I er, så husk at like videoen, og husk at subscribe til min kanal, og I må også meget gerne trykke på klokken, så I altid er underrettet, når jeg uploader videoer. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses i morgen. Hej hej.